Hej og velkommen til min kanal. Den her video skal handle om mig selv, som I kan se. Jeg står på hænder. Ja, ja, men jeg skal bare begynde. Jeg gør det op ad den her der. Ja. Så. Au, min numse. Jeg gør lige en gang til. Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg gør en gang til. Tæt tog på motorvejen søndag aften ved Horsens har på tragisk vis kostet en 250 biler involveret i en alvorlig ulykke på motorvejen. Farvel.